Bordet, vi står med her, har en 18 mm plade, et rimelig kraftigt understel og små gummihjul. Det vil jeg sige er rigtig fint til privat brug. Vil man benytte playback-funktionen, er det faktisk ret simpelt. Man hiver blot op i pladen her. Så har man en lås hernede, så den forbliver dernede. Og kører det hen til. Og så er man klar til at spille. Har I brug for yderligere vejledning, så ring til os eller kom ind i en af vores showrooms i Vejle eller Greve. Så står vi klar til at hjælpe jer.